Mathias Kvistgaard, vi står her på et hotel i Rostock. I på træningslejr her. Kan du tage os lidt med ind i, hvad får I brugt den her træningslejr til? Vi får brugt det til at forberede det sidste i sæsonen, til sæsonen. Og få selvfølgelig komme i den sidste form og have en kamp i morgen, hvor vi skal have nogle minutter i benene. Og, altså, vi får forberedt os på det, vi skal ud og gøre i sæsonen og prøve at få os selv til at være 100% klar til sæsonen. Hvad kan man bruge sådan en tur til socialt? Det er jo ikke en særlig lang tur, men alligevel. Nej, men det er jo stadig, altså man ser hinanden hele tiden. Man tager ikke hjem på noget tidspunkt, hvor man så bare sidder alene i en lejlighed. Og, så det er jo fantastisk at være afsted med sådan en dejlig trup, der snakker sig godt sammen alle sammen. Og vi har nogle unge drenge med, der måske også er meget godt af at komme med og lære de andre at kende og se de andre hele tiden, så man snakker noget mere med dem. Så rent socialt er det fantastisk at være afsted på sådan en tur her. Og hvad laver I, altså ud over træning? Det er bare forskelligt. Der er nogen, der spiller noget brætspil, så er der nogen, der så ser man noget film med værelseskammeraten. Man sidder bare nede og hyggesnakker og får en kop kaffe sammen, og det er mange forskellige ting, det kommer man på, hvad man lige er til. Hvem deler du værelse med? Jonathan Agidius. Okay. Og hvad kører I? Stranger Things? Hvad kører der på? Nej, det er faktisk det forskellige. Det er mest noget, at vi... Ja, det ved jeg ikke. Vi pjatter jo lidt og har det bare sjovt og snakker en hel masse. Og når den ene er tørstig, så går den anden med ned og henter vand. Og når den anden er tørstig, så går den anden med ned og... Det er rigtig lejerskole. Ja, præcis. På fodboldsprog. Ja, ja, fuldstændig. Fedt. Men hyggeligt, at du havde tid til at joine Brøndbylød. Selvfølgelig. Vi skal jo tale lidt om den sæson, der venter, og for dig personligt. Nu skal jeg lige nævne vores partner, så vil jeg introducere mere, hvad sådan baggrunden for den her podcast også er. Hovedpartner i Brøndbylød, det er Arbejdernes Landsbank, og vores partner Glostrup Shopping Center og storedrenge.dk. De gør sådan set, at vi kan lave podcast som den her, hvor vi også tager med rundt i Europa og følger Brøndby i tykt og tyndt. Men Mathias, jeg ved ikke, om du kan huske, vi lavede en podcast sammen, var det i januar? Eller februar. Ja, det er der, hvor vi kørte den over... Kørte den online, ja. Ja, vi kørte den over Skype eller Teams eller sådan noget. Ja, men der sad vi jo og talte om, at nu skulle du... Jeg tror, vi kaldte den Mathias Kvistgaard jagter gennembrudet. Det fik du så, eller hvad? Ja, altså der er mange, der godt kan lide at kalde det et gennembrud. Jeg synes ikke helt, det er et gennembrud nu. Personligt for mig, så har jeg fået en god afslutning på en sæson. Men hvis jeg selv vil kalde det gennembrud, så vil jeg gerne gå ud og fortsætte, så det ikke bare er 7 kampe eller 6 kampe, jeg har gjort det godt i. Jeg har fået lavet nogle mål, men at det er, at jeg kan vise, at jeg vil gerne kunne gøre det her hen over en hel sæson. Mm. Så for mig, der er jeg stadig i gang med at jagte gennembrudet, men har selvfølgelig fået en god afslutning på sidste sæson og begyndt at spille noget mere og sådan noget. Så det er dejligt, men jeg jagter stadig, synes jeg. Jamen prøv lige at sætte lidt ord på det der med også, så lige pludselig komme ind, spille, gøre det rigtig godt. Fra at primært få små indhop. Det er mærkeligt, altså i starten der, da man første gang sad og fik at vide, at du starter inden. Man blev selvfølgelig glad, meget spændt. Meget spændt, men heller ikke skjule, at der var nok også noget nervøsitet i kroppen, men... Men jeg var glad, og jeg glædede mig. Jeg synes, det var noget, som jeg har arbejdet for. Og man så får chancen, det er altid dejligt. Vi er for at spille kampene. Og selvfølgelig vil man alle spillere vil helst spille dem fra start af. Så, men det var fantastisk at begynde at få nogle flere minutter og kunne gå ud og vise fra start af, hvem det er og hvad jeg står for. Men der gik jo faktisk alligevel... et stykke tid fra, du scorede det der mål over i Silkeborg, og der i hvert fald var mange fans, der sådan sagde, okay, men så giv ham chancen, til du så rent faktisk fik den. Hvad gik du selv og tumlede med, eller tænkte på i den periode der? Det samme fokus, som jeg hele tiden har haft. Gå ud på træningsbanen, arbejde hårdt, vise, hvad det er, man står for derude. Altså det hele, det starter på træningsbanen. Det er ikke kun, hvis man præsterer godt i kampene, men du ikke gør det godt på træningsbanen, så på et eller andet tidspunkt, så får du ikke chancen mere.
For man skal tænke på, at der er én kamp, og så har vi en 6 træningspas. Så det er træningspassen, der er flest af, det er der, træneren sælger mest. Så det er der, man skal gå ud og bevise også, at der er en grund til, at jeg skal være i startelveren. Mm. Og så kommer du ind, og jeg tænker, de her sidste, hvad er det, de sidste 5-6 kampe, du starter? Ja, jeg tror 6-7 stykker, ja. Eller sådan noget. Og du kommer ind der, og så til sidst, så får du virkelig også hul på byllen, og går jo nærmest fra den ene dag til den anden til at være kæmpe stjerne på Vestegnen. Hvordan var det? Det er selvfølgelig dejligt. Altså, det er rart at se, at man kunne kigge ud på lægterne og se, at der var folk, der havde nummer 36 på ryggen, og at ens sang blev sunget lidt højere og sådan noget. Det er jo fantastisk. Det er en dejlig følelse at have i kroppen, og det er noget, jeg er sindssygt taknemmelig over. Jeg elsker de fans, vi har, og elsker den støtte, de giver os. Så at man selv kan give noget tilbage til dem, det er bare fantastisk. Følger du selv med på de sociale medier? Altså i forhold til Brøndbys medier? Ja, altså har du set, hvor mange Kvistgården trøjer, der er blevet solgt nu her, efter den nye trøje, den kom ud? Nej, det har jeg ikke set nu. Jeg har ikke talt på det, men jeg kan sende dig mange opslag med, der er godt nok blevet langet mange nummer 36 over disken. Jeg har hørt fra en, der havde været nede og købe en Kvistgården trøje, og så siger hende ekspedienten bag disken, ligesom alle de andre. Jamen det, altså jeg er glad for at høre det. Det er dejligt. Det er en topsælger. Spørgsmålet er, Kvistgaard, nu kaldte du det jo ikke selv et rigtigt gennembrud, du havde fået endnu. Hvad skal der til for, at du vil kalde det et gennembrud? Jeg vil i hvert fald gerne ud i den her sæson og vise igen, hvad det er, jeg står for. Selvfølgelig bidrage til holdet med ikke kun mål, men noget energi og noget gejst, ligesom jeg sluttede af med. Så det er jo 100% noget af det, der for mig gør, at nu har du slået igennem, som man spiller sig en fast del af truppen. Men hvor anderledes er det, en anderledes preseason så for dig nu, hvor du kommer jo selvfølgelig også lidt senere tilbage, fordi U21 landshold, det kommer vi tilbage til. Men er det så en anderledes preseason, når det lige pludselig er, altså, der er nogle andre, der jagter dig nu? Nej, det synes jeg ikke. Preseason handler om, at vi skal i form, og vi skal tilbage på træningsbanen, have noget bold i benene. Så for mig har det været det samme, som det altid har været, med at gå ud og løbe og give det alt, hvad man har, både til træning og i skoven. Der er altså kun været én gang, heldigvis. Ej, hvor var det ærgerligt, du lige fik forlænget. Ja, det var godt nok ærgerligt, at jeg ikke lige nåede med ud at løbe i skoven. Men det er, altså for mig er det bare, at altså det der med at komme tilbage på fodboldbanen, for mig handler det om, at vi skal tilbage og spille noget fodbold og forberede os på en sæson, som kommer til at blive svær, men også en sæson, vi alle sammen glæder os ekstremt meget til. Ja, hvordan ser du egentlig på det, vi skal i gang med nu? Altså, der er jo ikke kommet nogle nye spillere ind. Der kommer nogle unge op. Hvor godt står vi rustet, sådan som du ser det? Jeg synes, vi står rigtig fint rustet. Altså, jeg synes, vi har en god trup. Vi har noget blandet. Vi har nogle spillere, der kan gøre tingene selv. Vi har nogle spillere, der kan få et hold til at stå sammen. Så jeg synes, vi står rigtig godt rustet i forhold til, at der ikke er blevet hentet noget ind. Og jeg synes også, vi viser i slutningen af sidste sæson, at vi kan godt stå sammen. Som jeg har sagt før, så at hæve sig fra sådan en periode, vi var nede i. Det kræver en holdindsats og noget samarbejde på et hold. Og det har vi, og det har vi stadigvæk. Så det er 100% noget, jeg ser frem til, at vi skal gå ud og vise i den kommende sæson også. Hvad ser du som det her holds største styrker sådan, lige nu? Vores sammenhold. Vores sammenhold ligger rigtig godt. Vi vil gerne løbe meterne for hinanden. Vi vil gerne hjælpe hinanden, og der er en, der er i problemer. Det er et hold, der står sammen, og det er også noget, vi skal gå ud og vise. Nu nævnte jeg jo det her med, at du fik lidt forlænget ferie. Det var sådan set ikke fordi, at vi bare tænkte, det skal du bare have, fordi du har fortjent det, men det var fordi, du var med det danske U21-landshold for første gang. Ja. Hvad tænkte du da? Jeg ved ikke, hvordan får man sådan noget at vide egentlig? Får man ringe Jesper? Eller? Nej, men det var faktisk sjovt, fordi altså normalt, der får man jo bare at vide, man holder i øje med mailen, for der kommer måske en tilsigelse, hvis man bliver udtaget. Og så selvfølgelig inde på Facebook eller Instagram, når man følger U21-siden, så kommer selve truppen op, og så kan man læse sit eget navn der. Men jeg fik det at vide med, at der var en af mine venner,
Jeg sad bare derhjemme, og så var der en af mine venner, der lige skrev til mig. Tillykke med udtalelsen. Du tænker til hvad? Ja, jeg tænkte. Hvad for noget? Da jeg så hurtigt tænkte, lagde to og to sammen og tænkte udtalelse. Mm. Mads, han skal afsted med U21 nu. Så gik jeg ind og kiggede på min mail og så, at der var kommet en tilsigelse til, at jeg var blevet udtaget til U21. Og ja, det gik jo lige op i hovedet, og man kunne ikke lige være at smile, og det var fantastisk. Men altså, hvor meget betyder det at spille på de her ungdomslandshold? Det er jo, der er jo nogen, der, du ved, spiller 30 kampe for hver U-landshold, og virkelig tager den sådan lige vej op, men der er jo mange veje til målet, kan man sige. Bestemt. Det betyder meget. Det er jo generelt det der med, at man går ud og repræsenterer sit land mod andre. Så det er jo fantastisk, og at man så kunne komme med til sådan en kvalifikation til EM med U21, det er noget, man kun har turde drømme om. Ligesom man stod og sagde første gang, man kom op og fik debut her på A-holdet i Brøndby, der er det også noget, man kun har turde drømme om. Men at man lige pludselig står i situationen og står og nu har debuteret på U21-landsholdet, det er helt fantastisk. Det er jeg har scoret et mål, ikke? Ja, jeg fik også scoret et mål, det. Er det ikke, altså, jo, det er sgu da det, du gerne vil tænke på min tur. Det er sådan en rigtig, rigtig kviskovnmål, at du har sagt til mig for. Ja. Ind på tværs, altså bare en inderside på, ikke? Men altså. Kommer et rigtigt løb, ikke? Et mål er et mål. Ej, men prøv at høre, du får aldrig mig til at kalde noget for et grimt mål, fordi de tæller alle sammen lige meget. Det er rigtigt. Og det var ikke et grimt mål, det var et flot gennemspillet holdmål. Ja, det var det. Det var det. Men så venter der jo de her to spændende playoff-kampe mod. Er det Kroatien, I skal møde? Ja, ja, det er det. Bliver en mundfuld? Ja, det var måske ikke lige det hold, vi havde ønsket at trække, men man kan jo heldigvis, jeg kan jo sætte mig ned her og snakke med Hegheim. De havde dem jo i deres gruppe deroppe, og høre, hvem der har kvaliteter på holdet, og hvem der er deres svage punkt. Og, så det er noget, jeg skal snakke med ham om, og han har allerede nævnt lidt om det. Men det er noget, jeg 100% tror på, at vi kan gå ud og tage med noget hårdt arbejde, og så få heden en sejr, samlet sejr hjem til Danmark, så vi kan komme afsted til EM. Ja. Synes du, din udvikling her de seneste måneder viser noget om, sådan som ung spiller, hvor vigtigt det er det der med også at have tålmodighed? Altså, du kunne måske godt have mistet tålmodigheden undervejs. Ja, det synes jeg. Det er jo noget, det er svært at sige, men altså, det er jo kun, at man kan fortælle videre, at altså, tålmodighed, det er en kæmpe stor del af den her branche. Altså, man kan jo bare se, at jeg fik et minde her forleden, om at det er 2 år siden, at jeg har fået min debut. Og det er først 2 år efter, at jeg, ved nogen kalde det, har fået mit gennembrud, eller rigtig er begyndt at få minutter. Så det er tålmodighed og tro på, at ting skal nok komme, og huske at sige til sig selv, at jeg er stadig en ung spiller. Noget af det, jeg prøver at fortælle til nogle af de drenge, der er kommet med op nu, at altså, der er ikke nogen, der forventer, at I skal gå op og spille nu. Det gør trænerne heller ikke. Trænerne forventer, at de kommer op og giver alt, hvad de kan, og viser sig selv fra den gode side, og så en eller anden dag, så skal spilletiden nok komme. Mm. Går du meget ud af det der med at prøve at hjælpe de unge, der kommer op, fordi du selv har stået der? Jamen, jeg kan selv huske, hvor dejligt det var, da man kom op, at Jobbe og Frandrup og Anis, og at de drenge og Mads, altså, at de tog sig af en. Så det er jo fantastisk, at man kan komme op, og så i stedet for, at man sidder lidt for sig selv og mangler nogen at snakke med og sådan noget, så kommer der nogen hen, der gerne vil hjælpe en, og hjælpe en på rette vej. Ikke? Så det vil jeg rigtig gerne gøre for de drenge, der kommer op nu. Og selvfølgelig lære dem at sige, at når det bliver deres tur en dag til at hjælpe nogen med at komme op, så er det deres tur til at tage dem under deres vinger og få fortalt dem, hvordan tingene er heroppe, og hvad de skal gøre her i truppen for, at hvis man kan, uden at det skal lyde forkert, sige, bliver accepteret. Ja, men du er jo stadig ung, men det er jo nogle meget unge gutter, der er kommet op. Altså, ja, den ene han er lige fyldt 16, ikke? Og den anden er lige fyldt 17. Hvor gode er de, altså i forhold til det? Ja, altså, det er jo nogle rigtig unge gutter, der er kommet op. Og det er jo, vi kan jo starte bare med hos Friedrich og Kvasniak. Altså, det er to drenge med rigtig meget kvalitet, der er kommet op. Og
kan noget forskelligt. Vi har en højrebakker, vi har en sekser. Men to drenge, der kommer op og viser, hvad de kan, bruger den fysik, de har. Så har vi Svartov og Bertram Kvist, der også er kommet op. Og det er også to rigtig unge drenge, der er kommet op for at vise, hvad de kan. Og det synes jeg, de får gjort rigtig godt. Altså, det er, jeg er slet ikke i tvivl om, at hvis de kan holde hovedet koldt og holde tålmodigheden hos dem, så har vi nogle drenge her, der nok skal kunne slå igennem. Hvis du sådan skal prøve at spå lidt om efterårssæsonen, som vi kigger ind i nu her, hvis du ikke må sige dig selv, hvem tror du så får gennembrud? Hvem der får gennembrud? Ja. Og nu må du selv definere gennembrud, ikke? Ja. Den er svær. Altså, den er meget svær, fordi at... Jamen, jeg ved ikke helt. Altså, det er svært at sige. Altså, selvfølgelig vil man gerne sige sig selv, at jeg tror på, at jeg får mit gennembrud. Jamen, det tror vi også. Jeg tror rigtig meget på, at... jeg tror rigtig meget på, at Marco, han kommer på måltavlen mange gange. Mm. Jeg tror rigtig meget... den måde, jeg ser Marco på, der ser jeg ham som en sindssygt god angriber. Og en kæmpe konkurrent. Men også selvfølgelig på en markermåde, som vi skal se hinanden, ligesom at Simon og Marco ser hinanden som marker, og mig og Simon kan se hinanden som marker, så det er vigtigt, at vi alle sammen. Men jeg tror selvfølgelig, men han har jo spillet og fået gennembrudet på holdet og vist, hvad han kan. Han har bare lige været lidt uheldig. Pynt har jeg en rigtig stor tiltro til. Jeg synes, Pynt har gjort det fremragende i opstarten her. Ja. Så Pynt har jeg en tro på. Spændende. Og hvis du så skal pege på en, du tror bliver efterårs profil på holdet. Efterårs profil? Ja, så er der lidt mere frit valg. Du må også gerne sige dig selv. Nej, men det er faktisk ikke den, jeg er på. Jeg står mellem... Anis og Mads står jeg imellem. Ja, det er også to gode bud. Ja, altså, det er to det unge drenge, der virkelig kan noget. Ja. Altså Mads, der står nede i buret og gang på gang har reddet os, hvis man kan sige det på den måde, men også gang på gang har vist sit lederskab. Anis, der gang på gang har gået ind og vist, hvad det er, han kan byde med noget spil, som der ikke er mange andre, der har. Mm. Så det er de to der, tror jeg rigtig meget på, kan tage holdet under vingerne i den her sæson. Ja. Især i forhold til deres alder. Ja, det glemmer man jo nogle gange. Ja, at de er så unge. Ja. Man føler i hvert fald, at Anis har været med i 100 år, ikke? Ja, han er året ældre end mig. Ja, det er ret vildt. Hvad hedder det? Apropos vinger, så jeg skrev ud på Instagram, om der var nogen, der havde nogle spørgsmål, vi skulle tage med til jer. Og da vi sad og talte sammen for et halvt år siden, der sagde du drømte simpelthen bare om at score ned mod sydsiden og lave den der efterhånden berømte flikflak. Ja. Det gjorde du jo. Altså, jamen, det var har du set video efterfølgende og bare tænkt, åh ja, det var fedt det der? Jamen, det var stort jo. Altså, man smiler stadig, når man nogle gange ser videoen. Det var det, jeg havde drømt om. Det var noget, jeg havde set frem til. Og at kunne faktisk få det. Som sagt, det, når man gik og tænkte over det, så var det sidste chance for at få det gjort i den sæson. Ja. Så det var fantastisk, at man nåede at få den i hus, og nåede at få den oplevelse, inden man gik på ferie. Altså, det gjorde man tog lidt gladere til U21-samling. Men jeg siger, at jeg fik en rigtig god afslutning på sæsonen. Det var noget, jeg aldrig vil glemme. Det spørgsmål, jeg har fået, det var det, der var apropos vinger, for det der havde jo ikke så meget med vinger at gøre. Men er det stadigvæk... bliver du ved med at lave den her flikflak hver gang, du skal lave den 20 gange i næste sæson? Nej, jeg bliver ikke ved med det. Nej. Jeg bliver ikke ved med det. Jeg tror... Jeg ved ikke, der kommer nok lidt forskelligt, og den kommer nok igen. Når du scorer mod FCK ind i parken, så må du gerne lige... Altså, jeg skal gøre, hvad den kommer. Det gør den nok. Men ellers så er det jo den jeg tror jeg går mest fast i, det er den hvor jeg sparker mig selv rundt i luften. Ja, okay, den er også meget cool. Det er den der kræver færre kræfter. Ja. Og så tager den ikke så lang tid.
Og så er det en, jeg kan lave, efter jeg har jublet med holdet. Ja, jeg husker Sigurd, han står og ventede på dig over i Silkeborg. Ja, men det kommenterede han også på Instagram, og så jeg venter stadig på, at du bliver færdig. Ja. Men det er fordi, der er en, der har skrevet, om du kunne finde på, eller om du kunne overtales til at prøve at lave din assistenttræner Martin Retovs gamle legendariske jubelscene. Altså det er faktisk sjovt, at den er kommet. Ja, fordi? Fordi at jeg gik og snakkede med gamle om det her forleden dag, og sagde til ham, at jeg tror, at næste gang jeg scorer, så går jeg ned foran sidesiden. Okay, jeg skal lige sikre mig, at det ikke er Retov, der har sendt det der spørgsmål. Og så kører jeg vingerne. Okay, så den får vi altså. Men jeg spurgte ham, hvad det var, han mente med. Altså, var det en ørn? Er det en... Jeg kan ikke huske, hvad han svarede. Men det er i hvert fald en jubelscene, som jeg da godt kunne finde på at lave. Ja. Den vil vi gerne se. Den vil jeg gerne se. Ja. Det, en replika af Retovs fra mange det vil, mange det vil jeg gerne. Fedt. Det vil jeg godt gøre. Fedt, Kvist. Det vil jeg glæde mig til. Det sidste, vi lige skal have med her i podcast, det er, nu spiller I jo generalprøve i morgen mod Hansa Rostock. Hvad har du af forventninger til den kamp i forhold til, hvad skal I have ud af den kamp? Som sagt, så skal vi have nogle minutter ud af det. Vi skal få en masse spilletid, og vi skal få en masse gode touch på bolden, og noget selvtillid ind i benene. Vi ved, at det kommer til at blive en rigtig svær kamp, fordi at det er tysk fodbold, og tysk fodbold det er meget fysisk, og de går hårdt til den, og de har nogle store drenge, Hans Otterstok. Så det er en kamp, der kommer ud og selvfølgelig til at være ekstremt svær, men også en kamp, som vi glæder os til at gå ud og vise, hvem vi er og hvad vi kan gøre. Og jeg føler, at vi alle sammen er klar 100% til at gå ud og vise, hvad det er, vi står for. Går man lidt mere op i resultatet, når det sådan er den sidste træningskamp, end man måske gør i nogle af de andre, hvor, ja, du ved... Ja, altså det gør man selvfølgelig. Man går jo altid op i resultatet. Men vi ved jo godt, at i de træningskampe, der taber du 2-1, eller hvad der sker. Så er det lidt... Altså, så er det lidt sådan, okay, fair nok. Hvordan spillede vi? Så det er jo det, der for os er det vigtigste stadigvæk, også i en træningskamp. Det er, at vi går ud, og vi kan se os selv i øjnene bagefter med en præstation. Men jeg er da også 100% sikker på, at hvis vi alle sammen kan sidde og kigge os selv i øjnene, eller i spejlet, og kigge hinanden i øjnene efter kampen i omklædningsrummet, så er jeg 100% sikker på, at så er resultatet også på vores side. Og så prøv lige at tænke på, Mathias, og næste weekend, så er der Superliga. Brøndby Stadion. Det er dejligt. Det er dejligt, jeg glæder mig. Ja. Det gør jeg også. Tak fordi at du havde tid og lyst til at være med her direkte fra træningslejr i Rostock. Tak til vores partner, Arbejdernes Landsbank, det er hovedpartner, og vores partner, Glostrup Shopping Center, storedrenge.dk. Vi dækker naturligvis træningskampen fra Rostock i morgen, så vi lyttes ved på genhør.